Han var høj og flot. Alle kunne godt lide ham. Og jeg blev sindssygt forelsket i ham. Allerede dengang tror jeg, han var enormt dygtig til at manipulere med mig. Efter cirka et halvt års tid havde vi vores første sådan rigtig heftige skænderi. Han sagde, at jeg var klam og billig, og at jeg opførte mig som en luder, når jeg var sammen med mine venner. Det var han virkelig god til at argumentere for, så jeg begyndte at tænke, at han havde ret og holdt op med at se mine venner. Da den fysiske vold begyndte, var det på en eller anden måde nemmere. Der kunne jeg godt se, at det var forkert. Indtil da havde jeg tænkt, at det sikkert bare var mig, der var hysterisk. Men alligevel var det at gå fra noget af det sværeste, jeg nogensinde har prøvet. Denne historie tilhører en ung kvinde, der har været udsat for partnervold. Jeg har valgt at lægge min stemme til hendes historie, fordi at kvinder, der bliver udsat for partnervold, har brug for at blive set og hørt. De har brug for, at vi anerkender deres oplevelser. 23. april blev en mor til 11. juni.